Hej sammen og velkommen til den her video. Hvad er det? Det får lov til at sige. Ja, vi vil begynde en serie på Just Prison, men vi er desværre i B. Eller, ja. Det er sådan fedt nok, men det var simpelthen, ja. Men vi har tænkt os at begynde at lave en serie herinde. Og sådan, ja, der er en rigtig lige nu, vi, ja. Lige nu der sidder vi sådan set i vores klubhus, som I kan se her. Hvis du lige viser det. Vores Jamen, ja. Versus kiste, der er sådan lige. Ja. Så har vi hav, så har vi, ja. Den øverste, der er kiste. Ja, der er to der. Bare kig. Så har vi kisten hernede. Der er noget bread og sådan lidt. Og så har vi en her med Nordens kiste, en af vores homies her, og så Bubis kiste. Yeah. Så har vi så det her, det er sådan noget. Ja, hvis du lige får mig her, så har vi også en poolland og sådan lidt. Ja. Men så har vi min sølv her. Ja. Skal de have høstet os? Den her. Der har vi så alt det OP i og sådan noget. Ja, det er... så vise igennem. Altså, det er ham, der kom i B først. Han er sgu den mest sygeste OP, I kan se. I kan seriøst se det lige her. Det er sygt, det er sgu sygt. Og nu gør vi lige noget her. Nej, nu skal I lige se her. Hvor har vi det? Har vi lige en øks? Har vi en øks? Ja, det har vi der. Skal vi se her? Nu skal I se her. Er du klar, Face? Nu smager lige 2 i der. Skal vi se. Prøv at se det her. Prøv at se det her. Er I klar, drenge og piger? Boom. Det er for sindssygt, det her shit. Ja. Det er må jeg sætte oveni igen? Jamen, det gør du bare. Ja. Ja, nu skal vi gå her til min. Kan du ikke lige gå ud ved center og vente? Jeg skal lige først. Ja. Og som sagt, vi deles om alle cellerne. Så går vi over til min celler. Ja. Den har vi lige fået lavet for en time siden eller sådan noget. 2 timer siden. 2 timer siden. Der købte vi bare den er helt tom, så har vi fyldet ting i her og sådan nogle. Ja, og det tog 10 minutter lige at fylde det. Ja, så det... Så vi havde alle materialerne. Sådan lidt her er der sådan nogle ting, altså. Det er easy peasy. Og så alt det weed, vi får herinde for min cell og Felix' cell, det putter vi så til brød, og så putter ind til vores... Så vi har sådan 2 weed farm. Og der kommer snart en 3. Ja. Men vi skal nok sende IP'en i beskrivelsen. Ja, det tænker jeg også. Og han har også en kit, men der er ikke sådan rigtig noget i endnu eller sådan noget. Og det koster også 50.000 at komme op i B, så ja, det tager lidt tid. Men om der er noget, der hedder Event. Jeg var så heldig, fordi jeg nakkede en. Ja. Der er noget, der hedder Event. Event. Ja, Event. Så det er, hvor man, det er sådan, hvor man skal skrive sig Event. Så kommer man ind, så er nogen, der dropper nogle ting, så man får mega syge ting. Man kan få bread og en muligt, så går man hen og sælger det, og ja, og man kan også få event keys. Og det var her også, her lige i lørdags var det klokken 20, men der var han ikke mere, godt nok. Men det var han første gang der, så han kom med i B, og så fik vi 2 af vores venner op i B bagefter der, så de kom med til event, ja. Så det var næsten lige træk, de events. Men jeg tænker lige, vi går ud til sporten og så viser. Og det er easy, hvis man får syge ting, så er det easy at komme op i B. Men når man kommer op i B, så mister man desværre alle pengene og alle tingene. Så ja, så det gør man på alle server. Ja. Skal vi se her. Der har vi minen. Min, ja. Og så lige bare lidt hændedarm. Så er der også en vagtbåd her. Herinde der var sådan direktøren rundt, tror jeg faktisk. Så har vi en vagtbåd. Og så har vi shoppen her, og så er der sådan donator shoppen her, for man kan få Prisma og Prisma Plus. Og så har vi vagtrummene her. Ja. Og så herover der er et rank opskilt. Så hvis vi trykker på tab, så er dem uden farve, de grå, det er dem der er i C, og så de blå, de er dem i B. Og herover der har vi, alle topdonates, og I kan se, det er en vagt, ham der er topdonator. Det er en vagt. Han er også inde lige nu, hvis du tog et Shadow Sniper? Nej, det er han ikke engang. Det er Shadow Sniper 97, det der. Shadow Sniper 94. Han er sgu en... Han er sgu da ikke vagt, ham der. Hvad fanden?
Lol. Hvorfor står der 0 kroner der? Jeg tænker, hvor her kan du kigge i din bande og sådan lidt. Det kan han så også. Ja. Du kan også kigge. I kan se her, der står penge, og så lige under står der bande. Banan Banditas. Vi hedder så BS Banditas, og BS det står for Bas, eller Bastian. Han hedder Bastian og Felix. Vi kender ham bare bedst. Men hvis du højreklikker på ham manden her, der står band her, hvor det er ham. Så kan du kigge op på endviden der. Så står det level up og sådan noget der. Ja. Og en kills vi har. Vi skal bare have 300 kills. Vi har nok penge. Jeg har 1 million, så jeg har halvvejs til. Yes. Der har vi selv ikke selv, hvis det er. Men jeg ved ikke, træfarmen her, den er ikke oppe. Jeg ved ikke, om det er sådan noget Prisma Plus, du skal have eller sådan noget. Den er bare ikke åben endnu. Hvor er du henne? Ja, og så har vi den her, jeg lige har. Så har vi... der har vi selv. Så der er ikke at lave endnu. Sådan. Så har vi 2 normale. Ja, der stod engang nye celler der. Skal vi lige vise BM? Der er 2 BM. Vi viser BM, ja. Er det Og den det første der, det er BM, bare her? lukket der. Jamen, det er lukket det første BM her, tror jeg. Ja, der er dag, så er det lukket. Hvis vi er heldige, så er det. Det har en. Fuck. Vi bliver lukket inden, tror jeg. Ja, men det er i hvert fald de her. Skal vi lige skynde os noget hurtigt? Det er hernede. BM, det er... Ja, kig. Ja. Så kan vi sælge brød bag alle de sugarcanes der. Men vi skal skynde os op, inden vi bliver lukket inden. Skynd dig. Jeg er derude i hvert fald. Ja, sådan der. Fordi BM det lukker lige om lidt, der vil komme hele dagen nu, så der lukker det. Men skal vi lige vise næste BM her? Hvor er du henne? Jeg er herovre på toppen. Ja. Næste BM. No. Han kender det ikke så godt endnu. Nej, BM. ikke nu. Det her. Men det er pide. Men nu kan du se her. Skal vi herned? Hvor jeg har en... Ej, hvor er du gået hen nu? Nå, der, ja. Så hvis vi går herned, så kommer der til BM mere, og du rører lige noget spilsøg, du lige skal ud af. Fuck, du står i mit hoved, dit klaptorsk. Ja. Nå, og så skal du så bare igennem hele den gang her. Okay. Jeg har brug for noget mad, 2-6. Jeg har noget med. Nå, men jeg har noget til mig. Ja, kom. Vi skal lige herover til stien, så kører vi op her. Her har vi så, hvor du sælger, og det giver flere penge at sælge brød hernede. Ja. Og du kan bare shift og så tryk venstre klik, hvis du skal nu sælge alt flere. Og hernede giver det 38.000. Jeg kan ikke huske, om det giver 38.500. Og et andet, der giver det hvad? Der giver det hvad? 36.000, tror jeg. 36.500 eller 400. Så går bare ind igen, og Så går vi her. jeg skal lige klemme mig hurtigt. Så lad os gå. Den der vej, det er hvor er det en nu? dårlig vej, og her? den der vej, det er også en blind vej. Så vi skal bare op ad her, og så kører vi bare lige ud her, så indtil vi kommer op her nu. Nu er den der lige lidt før jeg går ind i her. Så er vi ude. Kommer man ud her? Yes. Kig ud her i den friske luft. Der vil vi gerne ud. Vi er kommet så langt. Og vi tænker, der kommer episoder af Strandet også, havde vi tænkt, og noget Skywars, ikke? Jo, det kan der. Det kommer nu måske, men ja, det er bare lige første episode herinde. Det går lige, ja. Men jeg tænkte bare, at det var sådan lige det, ikke? Altså, nu, vi skulle lige have startet det hele her. Skal vi se. Ja. Skal vi sige, det for den her gang? Jamen, i næste episode, hvad skal vi der hvis? Skal vi lige slutte ud herinde i sofaen? Ja, selvfølgelig. Vi skal selvfølgelig lige... Næste episode, der kommer nok noget andet her i os. Men ja. Men kommer du med? Ja. Vi ses. Ja, hej guys.